Jeg sidder her i slutningen af september, en af de absolut sidste dage i september, og jeg kunne godt tænke mig at i virkeligheden bare vise de her fantastiske bladbeder. Jeg havde egentlig sået dem, fordi de skulle bruges i et stauderbed som fyld i stauderbedet, og det havde jeg tænkt mig, fordi stauderne i bedet er orange, røde og gule. Og så tænkte jeg, at det her ville være et smukt supplement. Men der skete en masse ting, der gjorde, at det bed aldrig rigtig blev klar til at få de her bladbeder ud. Så de stod i virkeligheden bare i nogle ganske små ploks i en bakke. Og der stod de alt for længe. De fik vand, og de fik gødning, men de blev ikke rigtig til noget. Det, der sker, når de ikke har særlig meget plads, det er, at væksten ligesom bliver bremset. De bliver ikke rigtig større, men de holder sig så i live, og egentlig ikke mere end det. Og så havde jeg et slip en dag, hvor jeg tænkte, at nu vil jeg sætte dem ud i et bed her, hvor der ikke var andre grøntsager, så ville jeg egentlig bare se, hvad der så skete. Og jeg havde ikke regnet med, at de ville blive til noget. De var 5-10 cm høje, da jeg satte dem ud. Og som sagt, jeg havde forestillet mig, at de måske ikke ville få ordentligt fat og komme til at blive til noget. Men så er der det med bladbede, at det er en utrolig taknemmelig grøntsag. De vil gerne have helt almindelig god muldrig jord. De vil gerne have lidt gødning. Og så i starten, når man planter dem ud, så skal de naturligvis have lidt vand. Men derefter så får de nogle ret lange rødder, så de kommer ned under det øverste lag, som eventuelt er tørt, hvis man kommer igennem en tør sommerperiode. De her bladbeder, de blev sået i de her små bakker i april måned, og så stod de der faktisk helt ind til juli, hvor jeg fik tid til at plante dem ud. Og resultatet, det taler jo for sig selv. I starten skete der faktisk ikke rigtig noget. De stod bare og var stadigvæk gået i stampe. Og lige pludselig så tog de fart. Og jeg synes simpelthen, de er så utrolig smukke. Det der er ved bladbeder, det er, at man kan få dem med utrolig mange forskellige farvestængler. Her har vi nogle gule, vi har nogle røde, nogle lyserøde, nogle hvide. Og udover det ser frodigt ud, så er det selvfølgelig utrolig smukt med det farvespil, som det giver. Som spisegrøntsag har bladbede været overset igennem en del år nu, men er på vej tilbage igen i køkkenhaverne og i folks bevidsthed. Og den kan bruges på utrolig mange måder. Man kan tilberede stilkene som asparges. Man kan bruge bladene som spinat. Og så kan man putte dem i tærter, og man kan sylte dem, og man kan lave dem til mos sammen med kartofler, og man kan utrolig mange ting. Og de indeholder både jern og masser af A, B og C-vitaminer og rigtig mange fibre. Så alt i alt en god grøntsag. Den er nøjsom, den kommer, når rigtig mange af de andre ting i haven måske er takket af. Man kan sætte den som anden afgrøde efter for eksempel salat eller tidlige høstede gulerødder. Og så står den her og passer sig selv. Man skal ikke gå ud om morgenen og plukke sin bladbede, hvis man har tænkt sig at tilberede dem om aftenen. De holder sig ikke super godt, når de først er blevet plukket. Så skal de helst tilberedes forholdsvis hurtigt. Men når det så er sagt, så kan man jo også plukke dem og sætte dem i noget vand. Og på den måde få dem til at holde sig friske og sprøde, til man skal bruge dem i køkkenet. Når det nu går hen og bliver senere på efteråret, så vil de faktisk blive ved med at give. De kan også tåle en lille smule frost. Nogle af dem, især de mindre planter, de kan på en lidt mildere vinter, så kan de godt overleve. De overjordiske blade, de vil så, de fleste af dem, fryse væk, klaske sammen.
Men så når foråret kommer, så vil de skyde på ny. Og så skal man i gang med at høste tidligt, fordi en bladbede er en 2-årig plante, så det første år kommer den med alle de her dejlige blade. Og næste år i starten af året vil den gøre det samme, for at få noget kraft til roden, og så vil den gå i blomst. Og når først den begynder at sætte en blomsterstængel op, så giver det ikke mening at høste af den længere. Så kan man klippe den af lige over jorden og lægge den på komposten. Hvis man kigger på jorden her, så kan man se, at jeg har lagt græsklip henover. Der har været rigtig meget græs og klip her i september måned, og det har jeg sådan set bare spredt ud over jorden. Det giver gødning til jorden, fordi mikrolivet går i gang med at nedbryde det. Og samtidig så dækker det også jorden, så fordampningen bliver mindre, og det hele holder bedre på vandet i jorden. Når man høster de her fantastiske bladbeder, så tager man bare de yderste blade og brækker af nedefra. Og så på den måde, så vil planten blive ved med at skyde inden for midten, og blive ved med at give dejlige blade i rigtig, rigtig lang tid. Og man får mest muligt ud af det, i forhold til hvis man trækker hele planten op af jorden. Som sagt, så regner jeg med at kunne høste af dem her til hen på tidlig vinter, indtil der rigtig bliver frost. Og så tænker jeg faktisk, at jeg vil forsøge mig med at dække dem med et tyndt lag fiberdug, for at se, om ikke også jeg kan få noget høst til foråret. Og i hvert fald også det med at få nogle afgrøder, der kommer rigtig tidligt i køkkenhaven, og bare ser sprøde og sunde og lækre ud, og giver inspiration til at komme ud og få sat nogle andre ting i jorden, eller få sat noget andet til forspiring. Som jeg nævnte allerførst, så har jeg forspiret de her i nogle såbakker med nogle meget, meget små kan man sige, celler med jord i. Men man behøver ikke at forspire bladbede. Man kan sagtens så dem direkte i bedet i foråret, og igen efter for eksempel høst af en tidlig sommerafgrøde. Det der ved det i min have, det er, at jeg har forholdsvis mange snegle. Det kan man også se på bladene. De kommer her om natten og spiser. Men da der er så stor en bladmasse, så er det ikke et problem. Men det er årsagen til, at jeg forspirer rigtig mange af mine grøntsager. Når de så kommer ud, så har de opnået en vis størrelse. Og så kan de bedre modstå, at der kommer en snegl forbi, så tager den måske et blad. Men den tager ikke nødvendigvis hele planten. Så det er min strategi her. Som sagt, noget jorddække på. Det er rigtig godt for at holde på fugtigheden og give næring til planten. Og så synes jeg bare, at man skal i gang, og man skal prøve sig frem med bladbeder. Og prøve at se det utrolige farveudvalg, der er, og alle de utrolige ting, man kan få ud af dem, når man tager dem med ind i sit køkken.
Når man er nybegynder i haven, så læser man ofte en masse bøger om, hvordan man dyrker sine grøntsager. Der står rigtig meget om gødning og om vanding og dæk for skadedyr, og det kan alt sammen godt blive meget kompliceret for at opnå det resultat med store, flotte, sprøde grøntsager, som selvfølgelig gør sig godt i køkkenet, men som også gør sig rigtig godt på foto. Man ser det også på nettet, når man undersøger, hvordan man gør ting og hvad man kan have i sin køkkenhave. Rigtig, rigtig flotte billeder af rigtig flotte, store grøntsager. Og man kan godt lidt miste modet. Det kan jeg huske, da jeg selv startede i køkkenhaven. Det kan godt blive sådan lidt skræmmende, og man kan godt få lidt præstationsangst, fordi alle andres haver ser så flotte ud. Men hvis man vil være ret sikker på at have nogle grøntsager, som ikke kræver det der enorme arbejde igennem hele sæsonen, for at få et flot resultat, som kan gøre man kan jo blive sådan helt stolt over, hvad man har produceret i haven, så kan jeg altså anbefale bladbeder. For de kræver ikke alle de her ting for at opnå et resultat, som er utroligt tilfredsstillende. Visuelt og også i køkkenet, når man går i gang med at lave maden. Så en sikker grøntsag for at få et rigtig godt resultat, uden at det er den store videnskab. Det er bladbeder. Og selv når man har haft det i mange år, så bliver man forundret over, hvor nemt det egentlig er at stå med det her resultat sidst på sæsonen.